Og juryens motivering lyder således. I over 40 år har den indsamlet viden og beskrevet alt fra blåbær, mus og fugle til fossiler, svampe og buske. Som selvlært forsker og formidler har han i bøger, foredrag og hundredvis af videnskabelige og populærvidenskabelige artikler oplyst både børn og voksne om naturens rigdom. Og når det har været nødvendigt, advaret mod truslen fra blandt andet invasive arter. Hans bidrag til forståelsen og bevarelsen af biodiversiteten i den færøske natur er uvurderlig, og han er et godt eksempel på, at man er en rigtig udtryk i udrettet, for at lære udrettet og vanskelige for Nordisk Råds Miljøpris 2020 går til Lipsum. Jens Kjeld Jensen. Han er 100 år respekteret af Nólsoy og bevillet på sit arbejde, og har endnu fået en meget nærsværende opdrag efter sig. Mange færøske børn og voksne har gennem udflugter med børnehaverne eller skolen fået et indblik i naturens forunderlige verden, når de har besøgt Jens Kjelds hjem på øen Nólsoy. Derfor er det også tit, ham de kommer i tanker om og kontakter, når de senere i livet finder eller ser et eller andet spændende i naturen. Nordisk Råds Miljøpris 2020, Jens Kjeld Jensen. Ja, tusind tak. Det er fantastisk. Det har jeg ikke drømt om, det her. Men jeg har forberedt mig på at sige et par ord, hvis det skulle lykkes. Og det første, jeg vil sige, det er tusind tak til Nordisk Ministerrådet for, at jeg blev nomineret. Det synes jeg var fantastisk. Men at jeg så blev udnævnt som vinder med alle de der dygtige folk, der var i samme gruppe, det er helt fantastisk. Tusind tak til Nordisk Ministerrådet. Men jeg har også så mange andre, jeg må takke for det. I første omgang er det jo min kone, der jeg må takke, fordi at hun har stået på vores hjemmeside i mange år, og det har gjort en af tingene, at vi har kunne få oplysninger ud om alle de der artikler, vi har lavet, og alle de der forskellige ting, der er sket på Færøerne med klimaforandringer og invasive arter og alle sådan ting. Det har gået over vores hjemmeside, så det har været uvurderligt. Men nogle andre, jeg også er nødt til at takke for Nordisk Ministerråd, det er jo den færøske befolkning. Jeg er dansker og kom hertil for 45 år siden, og bor nu på sådan en lille ø, hvor der er på 10 kvadratkilometer, den hedder Nólsoy, og der bor 220 mennesker. Og der regner man jo med, at man kommer ind og får sådan en stor gestus, som at blive nomineret og vinder sådan en konkurrence . Så det er helt ubeskriveligt, men jeg har fået så stor hjælp af en færøsk befolkning, for hver gang jeg har haft et eller andet projekt, det kan være med fugle, eller det kan være med flagermus, eller det kan være med spyfluer, eller et eller andet insekt, lus og lopper og sådan noget, så har jeg fået stor hjælp. De har sendt til mig, når de har fundet skovflåt og alt muligt forskelligt. Og hvis jeg ikke har fået den store opbakning fra en færøsk befolkning, så har jeg jo aldrig nogensinde kunne lave de her artikler. Og det næste, jeg må takke, det er jo så de der videnskabsfolk, der findes rundt om, især i Skandinavien. Det er jo både på Island og Norge, Sverige, Finland og Danmark, som jeg har haft kontakt med, der har gjort, at vi har fået skrevet artiklerne færdige. Fordi jeg er jo dansker, og jeg er kok, så jeg har slet ikke nogen baggrundsviden inden for det, men jeg var interesseret mig for det hele mit liv. Og med alt med invasive arter og forurening og de ting, det har altid interesseret mig meget. Men det er så mit store ønske, det vil så være jo, at politikerne også begynder at snakke om invasive arter og sådan ting, og forurening. Det har så stor betydning for hele jordkloden, at den eksisterer, men man hører bare politikerne. De snakker kun lige om det, når der skal være valg, men de sætter sig aldrig ind i, hvad hvad invasive arter og forurening og det, hele naturen, hvad det betyder. Det er jo hele jordklodens eksistens, der står på spil. Og de ser os aldrig ind, hvad de der forskellige ord betyder. Men ud fra det, så vil jeg sige mange tak for den her smulderklap. Skulderklap.